Hej, jeg hedder Malene Krogh, og det er mig, der har Krogh Art of Being, hvor jeg både har mit galleri, men jeg også har coaching. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig lige at præsentere mig selv i forhold til, hvad er det, der er coaching for noget. Fordi det er der mange, der spørger om. Men coaching ved mig, der kan du, hvis du er et sted i dit liv, hvor du ikke trives, du vil gerne noget andet, og du har måske nogle mønstre allerede, du er opmærksom på, som ikke er hensigtsmæssige i dit liv. De har været hensigtsmæssige tidligere i dit liv, fordi de mønstre og handlinger, vi har, det er sådan set overlevelsesstrategier, vi har lært helt fra barn af. Hvis man så igen og igen rammer ind i de samme udfordringer, og man gerne vil noget andet, og man har den her lyst til at prøve, eller man har en drøm om at leve et andet liv, eller at det skal være lidt lettere, og der skal ikke være alt det her modstand, jamen så kan det være en rigtig god idé at få coaching. Og nu siger jeg ikke, at du skal vælge mig, men ved mig, jeg kan kun snakke om, hvad du får ved mig. Ved mig, der får du en samarbejdspartner, og en du ligesom kan spille bold op af, i forhold til, hvad er det for noget, du går og tumler med. Det er også rigtig mange af mine klienter, som ikke helt ved, hvad det er. De kan bare mærke, at der er noget, de ikke vil have, men de kan faktisk ikke helt mærke, hvad er det så, de gerne vil have i stedet for. Og der igennem samtaler og igennem de her mindset og coaching opgaver, der bliver de mere og mere klar på, hvad er det egentlig, jeg mærker, hvad er det egentlig, jeg har lyst til i mit liv, og hvad er det, jeg gerne vil have mere af. For vi er rigtig, rigtig gode til at se ud på vores liv og se, det vil jeg ikke have, det vil jeg heller ikke have. Og jeg er faktisk også træt af det der. Men vi er ikke så trænet i at se det, vi gerne vil have. Og det er egentlig det, jeg er rigtig god til at lære mine klienter, og begynder at skifte fokus og skifte det til at se, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have mere af. Og hvor er det i dit liv lige nu, at du har nogle ting, du er rigtig taknemmelig for. For når vi laver det perspektivskifte, så begynder din hjerne og dit mindset faktisk at lede efter alle de gode ting. Og det styrker dig til at tage de her nødvendige skridt, der skal til, for at du ligesom bryder de her negative mønstre, du har. Så jeg håber, at hvis du sidder derude og kan genkende nogle af de der problematikker, jeg snakker om, at du prøver at kontakte mig, og så kan vi tage en uforpligtende samtale, hvor at vi snakker om, jamen, hvad er det, du tumler med, hvad er det, du godt kunne tænke dig at få hjælp til, og så se, om det er et match. Fordi det aller vigtigste, det er, at når man finder en, man gerne vil have coaching af, at vi har en god relation, og at vi ligesom har en kontakt og en energi imellem os. Så tøv ikke med at kontakte mig, og jeg håber på, at vi ses. Du ringer bare, eller skriver en sms eller en mail.